Vi er nu på vej ud til Jonas Kravs fødselsdagsfest og Kappers fødselsdagsfest, hvor Anders skal optræde som mandlig stripper. Og jeg er med for moral opbakning. Det bliver rigtig godt. Hej. Så har vi været ude og optræde, og det er jo blandet succes, fordi Anders han failede med en mandestrip. Han kom aldrig rigtig i gang, og da han så endelig smed tøjet, så var der ikke rigtig nogen, der var tilfredse. Folk bad ham egentlig bare om at tage på igen. Men nu har vi pakket alt Anders' grej sammen. Det er noget, nogle pæler og sådan noget, han har brugt til hans mandestrip. Og det er jo altså... Det er pisse irriterende at sætte sådan noget med hver gang, når han ikke engang kan finde ud af at gøre et ordentligt arbejde. Så det, jeg tror ikke, vi kommer til at gøre det her igen. Men tak for denne gang.